Godmorgen børn. I dag skal vi tale om virus og bakterier, så I skal slå op i jeres bog på side 141. Hvor mange gange har jeg sagt til dig, du ikke skal drikke fucking cola i mine timer, din lille vandal. Hvad er det lille Vigil? Du skal ikke være fræk.